Mads, et af de serien efter sejren i går. Har du brugt den kamp? Ja, jeg synes, vi spiller en fin kamp. Vi spiller, som vi gerne vil, simpelt og lige linjer mod mål. Og ja, vi får nok mål til at vinde kampen. Nu er det så returopgør i morgen. Hvordan ser du den? Ligesom de to foregående. Nu er jeg så ikke med i den første, men den i går har jeg på fornemmelsen, at blev spillet ligesom den i Esbjerg, så det går ud fra, at den tredje her også bliver. Umiddelbart så har I egentlig haft betydeligt flere skud på mål end Esbjerg. Esbjerg har egentlig hidtil været kendt som det mest offensive hold. Hvad pokker er der sket der? Jamen, vi er bare begyndt at spille lidt mere direkte imod mål, synes jeg, og begyndt at få flere folk derinde, og ja, det bliver ved med resten af slutspillet. Så er der så et til spørgsmål, der lige presser sig lidt på. Når man ser træning, så er der en ting, der slår mig lidt. Det er, hvor meget betaler du egentlig på sæson til bødekassen? Det er faktisk ikke så meget. Der er nogen, der betaler mere end jeg gør, i hvert fald. Vil du afsløre, hvem det er? Fordi jeg har lagt mærke til, at der er altid is eller ballade med puk eller et eller andet, når træningen er ved forbi med dig. Hvem der betaler mest? Ja. Det er jo godt gå hen og være Galbraith. Tak skal du have. God kamp i morgen.